Godt. Vi skal i dag snakke om den rette linje og, paramet og dens parameterfremstilling. Og øh, det vi starter med at snakke om, det er, at vi har en hver ret linje L, den kan vi nu beskrive ved et punkt og en retningsvektor, eller et punkt og en normalvektor, det skal vi bruge næste gang. Øh, så det vi kunne snakke om, det er, at vi har et punkt, der ligger på linjen her, p0, og så har vi et eller andet punkt, som kan være et eller andet tilfældigt punkt på linjen, og så kan vi jo så kalde vektoren fra p0 hen til det punkt, det kunne vi kalde retningsvektoren. Godt. Øhm, og vi kunne også, når vi har en retningsvektor, så kunne vi så kunne vi lave en normalvektor, som jo er det der ligger vinkelret på den her linje l, og det ville så være øh, tværvektoren til til retningsvektoren kunne være øh, kunne være retningsvektoren. Men et hvert punkt der ligger på linjen her, der kunne vi jo tegne en en vektor fra det her p 0 punkt og så hen til et hvert punkt på den her linje, og så vil det den vektor, der var fra P0 hen til det vilkårlige punkt, det vil være, det ville være øh, parallelt med retningsvektoren. Og det vil altså sige, at hvis P ligger på linjen L, så eksisterer der et tal, t, sådan at P0, altså vektoren fra P0 hen til det her vilkårlige punkt P, er parallelt med retningsvektoren, altså kan skrives som T gange retningsvektoren. Og det her kan vi så udfolde øh, ved at indføre en stedvektor fra P, øh, fra 0 til p0, altså og det, der, vi gør herover, hernede på den her figur, så kan vi se, at vi kan beskrive øh, retningsvektoren som vektoren fra p0 til p, og vi kan beskrive vektor, eller p0 som stedvektoren op0, og p kan vi beskrive som op. Og det vil sige, at det udtryk, vi skrev herovre, kan vi forstå som, øh, at der vi lægger op0 til på begge sider her, så, så vi lægger det til her, og vi lægger det til herover. Det er altså stedvektoren hen til OP0. Og OP0 plus P0P, det er jo OP0, det er den her, plus P0P, det er den her vektor. Så den der vektor plus den der vektor, ja det giver jo OP-vektoren. Så det der står på højre siden her, de her to, det er OP-vektoren her. Godt. Så, og på venstre siden har vi altså stedvektoren hen til det punkt på linjen, vi kender, plus t gange retningsvektoren. Og stedvektoren til et vilkårligt punkt på linjen her, OP, den kan vi skrive som x, x over y, og stedvektoren til p0, som havde koordinaterne x0 over, eller x0, y0, er ja, stedvektoren til det punkt hedder x0 over y0, og retningsvektoren kan så angives med en x-komponent og en y-komponent, der angiver retning af linjen. Og det er altså linjen's parameterfremstilling. Øhm, Godt. Så vi kunne for eksempel kigge på en linje, der kan gå igennem punktet 2,4, og som havde retningsvektoren minus 1 over 3. Og så kunne vi så bestemme punktet på linjen, der havde t-værdien 3. Først så opstiller vi linjens parameterfremstilling, sådan så vi skriver øh, stedvektoren hen til p0. Den skriver vi altså som 2 over 4, det er sådan, man laver en stedvektor. Og så skriver vi retningsvektoren ind som minus 1 over 3. Og så skulle vi så finde det punkt, det er altså det xy koordinat der fås ved at have skalerfaktoren, øh, altså t-værdien her, 3, og det gør vi altså ved at sætte 3 ind på den der plads, og så får vi altså 2 over 4 plus 3 gange minus 1 over 3, og det giver 2 over 4 plus minus 3 over 9, og sammenregnet så giver det minus 1 over 13. Så punktet hedder altså minus 1 over 13, eller punktet på linjen hedder minus 1,13. Stedvektoren til det punkt hedder minus 1 over 13. Vi kunne også øh, skulle bestemme t-værdien til et bestemt punkt, f.eks. et skæringspunkt, øh, og det er nemlig sådan, at hvert punkt øh, på linjen har en tilhørende t-værdi, hvor at det her oprindelige punkt, vores p0, det har så øh, t-værdien 0. Det, det, det er også derfor, vi kalder det x0 over y0. Øh, så det giver altså, altså to ligninger med to ubekendte, sådan så at hvis der vi har et x- og et y-koordinat, som er det punkt, vi skulle finde, f.eks. et skæringspunkt her, så kender vi x- og y-koordinaterne, og vi har vores startværdier for x0 og y0, og vi har vores retningsvektor, så har vi sådan set to ligninger med en ubekendt, så vi har altså gode muligheder for at løse det. Så vi kunne for eksempel have en linje med parameterfremstilling, der så sådan her ud, så vi havde P, 0 øh, 1,2, og vi har retningsvektoren 2 over 6. Og nu skulle vi så finde punktet for et punkt, og det kunne være 5,14. Og så opstiller vi så en ligning for vores x-komposant. Og vores x-komposant, den vil så være 5 her, og y-komposanten vil være 14. Og så har vi altså, at 5 er lige med 1 plus t gange 2 og vi har at 14, de her 14 her, det er altså 14 er lige med 2 plus t gange 6. Og det er altså to ligninger her. og hvis de, to sammen, at hvis de her to ligninger ikke giver den samme t-værdi, så er det jo fordi, at det punkt ikke ligger på linjen. Så er det jo fordi, at så er vektoren ikke parallel med retningsvektoren. så findes der ikke en t-værdi, så der de to punkter kan laves, og derfor er der ikke en og derfor er der ikke en, en parallel linje, så ligger punkt ikke på. Men vi har altså fundet, at når vi løser hvilken som helst af de her to ligninger, så får vi t-værdien lige med 2. Og det vil altså sige, at fordi at da vi netop har to ligninger med to ubekendte, så kunne man godt proppe en ubekendt mere ind i, så man kunne godt for eksempel have, at, at det her, det hed A. Så man kunne proppe en ubekendt ind et eller andet sted. Så man kan godt blive bedt om at, linje, at, få, at, læse linjen som, hvad skal den der A-værdi være, sådan så at, Går igennem, eller sådan så, at den rette linje går igennem punktet 5,14. Giver det mening? Det håber jeg. Øh, okay. Lad os prøve i Google hvordan vi laver det her. Øh, for det første, så skal man huske, at hvis man så har som to ligninger med to ubekendte, så kan man jo fordel øh, smide de to ligninger og to ubekendte ind i GeoGebra, Og det man gør, når man tænder GeoGebra, der man venter. Det man gør, når der er, at man skal løse to ligninger med to ukendte i Google er bare der, at man husker at der man skal bruge den kommando der hedder eller man skal sætte, som man skal indberegne, og så kan man lave flere ligninger ved at lave sådan en turklamme, og så skal man skrive ligning 1 ind her, komma og så ligning 2 ind her. Og så skal man skrive komma, fordi så har man gerne to ubekendte, eller så er der ikke nogen grund til at løse to ligninger. Og så lad os sige, at de ubekendte er x, y, så skal man skrive det sådan der. Så er det sådan, at man får løst to ligninger med to ubekendte. Men øh, vi vil gerne lave en ret linje, der kan gennem nogle punkter. Så vi, vi opfinder en øh, ret linje, vi kalder den L, kolon. Og vi siger, at den hedder... Øh, oh, vi skal først lave nogle punkter. Vi skal have et punkt, vi kalder P0. Åh, oh, nej, det skal, ikke. det skal jeg ikke. Ja, det er rigtigt. Jeg har ikke defineret den. Jeg glemte at skrive, hvad den skulle hedde. Lad os sige, at den hedder 1,2. Nej, eller 2,3. Godt. Og så skal vi lave en vektor. Og vi kan kalde den vektor r. Ja, lige med. Det er en vektor. Øhm. Og det er bare en retningsvektor, så den skal bare have et punkt. Lad os sige, at den hedder minus 1,4. Så ser øh, den vektor ser jo sådan der ud. Øh, når jeg så siger, at der er, at man skal gå ud til OP0, og derefter følge en forlængelse af, og derefter plus en forlængelse af R-vektor, så betyder det, at man står herude, og så går man i retning af den vektor. Det vil sige, at den vektor bliver parallelforskudt, og op og ligger i P0 her, og så følger man den, og det vil sige, at det er det, der giver linjen. Så nu kan jeg beskrive en linje, lad os kalde den L-linje. Øh, Ikke linke. Og det her kan jeg se, at jeg vil en, der hedder punkt, komma, vektor. Og jeg tager punktet p0, p underscore 0, og vektoren kalder vi r. Og bum, så ser vi, at vi får en, en ret linje, der er parallel med r. Og herover der kan vi se, at der har vi udtrykket, og det er jo selvfølgelig en grim måde at gøre det på, men her kan jeg vælge forskellige former. Her har vi den normale linje, og der ser vi, at hændelskoefficienten den er minus 4. Og vi kunne vælge den parametriske form, som er det, vi arbejder med lige nu. Og der kan vi se, at i stedet for at bruge t, så bruger de lambda, og så skriver de det op som koordinater. Så det her det er stedkoordinatet til p0, eller, stedet, eller det er det koordinatet, koordinatsættet til p0, og det her det er øh, r-vektor skrevet som en, en, øh, som en koordinat. Så det her det er, og så er den altså forlænget med lambda i stedet for t. Så her kan man altså skrive de forskellige linjer, der kan man vælge mellem de forskellige former, man kan skrive den på. Og det kan man altså gøre sådan her. Det her det er linjens ligning, og det er det, vi skal arbejde med næste gang, hvor det er, man kan aflæse normalvektoren, altså den vektor, der står vinkelret, der er tværvektor retningsvektor, den kan man læse her. Yes, det var det.